Når chaufføren han er lidt misundelig på ens arbejde, så må han jo prøve at se, om han kan dreje lidt rundt jo. Det er sgu da meget sjovt. Når han alligevel holder pause, så kan han lave nogle piruetter.
tror aldrig rigtigt, han har kørt før. Det er ikke meget i hvert fald. Ja, det der tempo kan der aldrig gå, så bliver vi da aldrig færdige.